Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Stoneblock modpacken. Sidste gang der satte vi de her par maskiner op, en Outerhammer og en Outer Sieve, og jeg har så bare givet den en kiste med en hopper, og så bliver den ved med at putte cobblestone her ind, den her. Så den bliver ved med at hamre ting om til gravel, og så tager den her, det her gravel og siger, og så får vi alle de her ting herinde. Og jeg har taget nogle ting ud nogle gange, fordi der er nogle ting, vi ikke skal have herinde. Men prøv lige at se, vi har redstone, det er svært at skaffe, det har vi fået masser af. Diamanter og emeralds, det er helt vildt fedt det her. Og så selvfølgelig alle de andre rare ting herinde. Og så er vi begyndt at få de her grains of infinity, fordi recipe på dem, det er jo, du kan sige grus for at få dem, eller du kan sætte ild til bedrock. Og i den her modpack her, der er ikke noget bedrock. Hvis vi graver helt ned til 0 dernede, så falder vi ud igennem bunden af verden, fordi der er ikke nogen bedrock dernede. Så det er værd at tage med. Lige læg dem der ind. Prøv lige at se, vi har masser af diamanter og emeralds nu. Det er fantastisk. Jeg har fået fat i nogle enderpearls her, som vi skulle bruge. Vi kan starte med at løse den der quest der. Så selvfølgelig har jeg kørt en masse poser igennem. Jeg har også fået sådan nogle her, der hedder patient bag. Den skal du åbne igen og igen og igen, og til sidst er der måske noget godt inde i den. Så jeg har sat sådan en loot bag opener her, som tager den ud og putter den ind igen. Og jeg har fået to af dem faktisk, men den er ikke åben den første nu, og den her den har kørt i flere timer, så jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Hernede bliver vi med at få en masse fantastiske ting, som vi skal kigge på et eller andet tidspunkt. Jeg kan godt tænke mig en nemmere måde at kigge i den kiste der på, end sådan som det er nu, fordi det er lidt bøvlet. Så har jeg erstattet mine wooden spikes her med gold spikes. Og gold spikes, de gør sådan, at monster de dør, når de falder ned. Hvis ikke de dør af fall damage, så tager de skade fra dem her, og så dropper de XP. Så hvis jeg lægger mærke til, så har jeg 83 levels nu. Og når jeg er i nærheden af den her, så får jeg bare XP. Jeg ved ikke lige, hvorfor den der pose der, den ikke blev samlet op. Er den her fuld, eller hvad? Den er fuld. Hvorfor er den fuld? Nå, det er ikke fordi, jeg har fjernet den der Alex Stone hat. Okay, så det jeg har gjort, det er, at jeg har jeg fjernet den forbindelse, der var der på fronten. Så vi skal lige sætte den her til insert. Sådan. Og så burde den her, altså begynder at tømme den. Se, der er faktisk nogle flere enderpearls der, det er jo fantastisk. Og jeg får også en masse tools, en masse diamant tools, en masse diamant armor og alle mulige gode ting, men det skal vi ikke bruge lige nu. Var der ikke noget koblet? Pyt med det, det er jeg ligeglad. Væk med den der, følge. Så vi skulle have en stak af det der, en stak af det der. Og så burde vi kunne tage, jeg skal lige tage min Gameboy her. Og så jeg ved godt, man kan lave det her om, så det er nemmere at detect de her ting, men nu gør jeg det. Jeg har ikke fået det gjort endnu, så vi skal detect. Og så skal man gå. Nu fandt du ud af det loot. Claim. Virkede det? Det virkede sammen. Okay, lad os se, hvad vi har fået. Vi fik en upgrade ultimate. Okay, så de her maskiner, extra utilities maskiner, der bruger de her upgrades, så kan du max putte 5 eller 10 eller 15 i eller sådan noget. Men så kan du så putte dem her i, og de vil så blive ved med at upgrade udover de 15 eller hvor meget du nu kan gøre. Så det er rigtig fedt. Lad os lige putte den her der ind i. Sådan, nu skal vi grænne rundt. Så har jeg fået sådan en ender sack her, som er en portable ender chest, som I kan se. Så den er rigtig rar her. Lad os lige putte dem her i, og se, jeg har været i gang med at... Det var ikke dem der, det var dem der. Jeg har været i gang med at lave en masse ting herinde. Jeg har sat en masse ting i gang herop. Der er alle mulige forskellige metaller herinde, jeg smidte det hele ind i, og så bliver det bare blandet derinde. Og så den her, den står og hælder det ud. Men fordi at den blander det, så får vi nogle gange nuggets i stedet for hele ingots, og det kan godt være lidt bøvlet. Så vi skal lige have dem der ud, og så skal vi sætte dem der igen, og så skal vi have dem der på, og så tager den bare det næste herinde. Og det næste, det er tin, og I kan se, der er 5 blokke ingots, så er der nuggets og millibuckets. Og nuggets og millibuckets kan ikke blive hældt ud i de her, fordi det her, det tager en hel nugget ad gangen, og så er den støden i et problem. Så det her også, men der er en blok og en ingot, så putter jeg den ned også, fordi den går ikke stå. Her har vi, så længe der er nuggets eller millibuckets, så kan du ikke hælde det ud i den her ingot cast her. Så, men den står bare og hygger sig der, jeg har sat det der op, og nu har vi sådan set nok til, at vi kan lave alle mulige ting. Så har jeg kigget i den her et par gange og fundet nogle ting. Jeg har fået nogle af de her, masser af de her forskellige æbler her. Det kan være, at vi skal slås med en boss på et eller andet tidspunkt, så kan vi bruge dem. Så har jeg fået lidt forskellige mad. Jeg har fået nogle flere af de her spektakorer, som genererer strøm. En hel masse chance cubes. 2 chance okasahedron.
Og jeg har fået 6 Wither Skeleton Skulls, og jeg har fået 6 mere af de her Heart Containers her. Så hvis jeg spiser dem, så burde jeg kunne komme helt op på, hvad, 8, 7 eller 8 af de der ekstra hjerter nede på min, nede på min bar dernede. Så det er jo fantastisk. 18 står, jeg ved ikke hvorfor det står 18, det kan være det var meget jeg spiste. Men Wither Skeleton Skulls, dem kan vi bruge til alle mulige ting. Vi kan bruge generators, så vi kan lave hoveder. Aha, det vidste jeg ikke. Men ellers så kan vi også, vi kan bruge den til enchant, så får vi looting. Hvis vi laver en enchanter, og man kan selvfølgelig også kalde på witheren og sådan der death generator, den kan generere en masse strøm og sådan noget. Men jeg tror for nu, så skal vi nok bruge den til at få fat i nogle nether stars og sådan noget. Så det her, det står bare og passer sig selv. Det havde jeg sådan set ikke tænkt mig at rode så meget med lige nu. Men jeg tænkte, det kunne være godt at gå i gang med nogle andre ting. Så det vil jeg lige gøre klar til. Og så komme tilbage til jer om 2 sekunder. Okay, jeg tænkte, vi skulle prøve at lave sådan en pulverizer her. Så jeg har gjort det her ting klar. En pulverizer. Og så har jeg fået nogle flere af de der Spectre Coils. Så lad os prøve at stille den der måske. Og så sætte en af dem her på siden af den. Og så burde den sådan set få strøm, og så burde vi kunne pulverize ting. Så hvis jeg kigger hernede og finder et eller andet, der er lavet af diamant. Jeg kan lige scrolle herned igennem, og så kan I kigge. Og hvis der er noget af det her, I synes, der ser spændende ud, jeg skal tage ud og kigge på, der er en masse wands og alle mulige andre ting, så må I lige skrive til mig. Og så kan jeg eventuelt kigge på det, hvis skal det der sand ud. Jeg forsøger at tage nogle af tingene ud efterhånden. Men der er så mange ting herinde, jeg ved ikke, hvad der er godt og skidt. Og sådan. Nogle af tingene kan jeg genkende, men der er også rigtig mange ting, jeg ikke kan. Så der var en masse diamantarmer der. Vi kan også prøve med læderarmer. Så lad os prøve at smide et par diamantstøvler derind. De burde give 5 diamanter. Den er godt nok helt utrolig langsom. Den bruger også kun 20 RF. Ja, I kan se, den får masser af strøm. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi får pulverizer et par diamantstøvler. Så burde vi få 4. 2 fik vi. Okay. Jeg kan ikke putte dem der op. Hvad med de der bukser der? Burde vi få nogle flere? Men så kan jeg i hvert fald automatisere det her. Jeg havde noget sand deroppe, tror jeg nok. Ja, sådan. Så lad os prøve at se. Vi fik 2 for støvlerne. Det kan være, vi kun får halvdelen. Får vi så 3 eller 4 for den her? 3. Det er jo ikke meget, men det er absolut bedre end ingenting. Og det der læder kunne jeg ikke få lov til at putte i. Kan jeg køre det igennem en anden maskine? Sawmill. Så laver den om til læder. Eller fluid tank. Ja, okay, så vi skal have en sawmill fra Thermal Expansion for at få læder ud af det her. Det var selvfølgelig ikke optimalt, men det er jo nok sådan, det bliver nødt til at være. Men nu kan jeg i hvert fald få en masse diamanter på den her måde. Det er fedt. Nu har jeg prøvet at sætte den her op med en kiste, og så det her frem og tilbage. Så hvis vi tager den og går ud af her, og siger extract og insert, så gør den ikke noget nu. Og så siger vi den her til extract og insert. Og jeg har puttet alle mulige forskellige i. Så lad os se om den kan finde ud af at tage noget ud heroppe fra. Det kunne den ikke. Jeg skal nok sige til den at den skal extract. Tag ind på den der side. Men den skal også extract på den side. Det kan jeg ikke. Jo der tror jeg. Lad os se hvad der sker. Om den spytter dem ud og tager noget nyt ind. Den er ikke hurtig. Men hvis den kan stå og passe sig selv, så gør det ikke noget. Okay, og det kunne den. Og så smider den bare diamanterne herop. Fedt, jeg ved ikke, om jeg kan knuse dem her. Men der er noget armor her. Jeg ved ikke, hvad unusing betyder. Det kan være, jeg skal... Jeg ved ikke, hvad den her betyder. Soulbound, det er bare sko. Men jeg har faktisk fundet de her. De er måske bedre her i starten, før vi har en jetpack. Protection og last stand. Fire protection og unbreaking. Det kan være, vi skal gennem den. Multijump. Jeg har fundet noget her, der hedder multijump. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Og så får en hacker, der har smashing. Jeg ved ikke, hvad smashing det er. Jeg er faktisk lidt bange for at bruge den. Ja. Okay, tak. Lad os prøve at se, hvad smashing det betyder, hvis jeg gør det herover. Holder shift noget. Der er ikke nogen forskel. Jeg ved ikke, hvad forskellen er. Men den har efficiency on breaking, og det har den der ikke. Den har mending, så vi kan måske blande dem. Hvis jeg laver en anvil. Så har jeg selvfølgelig fundet de her, som I nok ved, der gør, at vi kan hoppe rundt og falde ned fra lige så højt, vi har lyst til, uden at tage skade. Så det er rigtig fedt. Det er godt i nether. Og de her multijump her. Der var dem der med unusing på os. Jeg ved ikke, kan jeg så hoppe ud i luften, eller hvad betyder det? Hop, hop. Og jeg kan hoppe i luften. Hvis jeg hopper ud fra noget højt, så kan jeg hoppe i luften. Hop.
Ah, okay. Det er jeg ikke særlig vild med. Så tror jeg faktisk hellere, jeg vil have dem der. Og så smid dem her herind i. Og lad os se. Den der har ikke noget. Den der, den har fire protection. Og den har protection. Lad os tage det der af. Og den der. Så skal vi lave en anvil. Lad os se egentlig, hvordan det går med de her ting. Det ser ud som om, den kun tager diamanttingene. Hvad er den i gang med nu? Mere diamantting. Soulbound. Okay. Så den står bare og genererer diamant, og det er fantastisk. Lad os se, om vi kan lave en anvil. Så jeg havde noget jern. 1, 2, 3. Og det var ikke jern. 1, 2, 3, 4. Ja. Og så lave en anvil. Sådan. Og sådan. Og så smider vi bare den her et eller andet sted. Det er ved at være noget rod her. Vi skal gøre noget ved det her på et tidspunkt. Men lad os prøve at se. Mending efficiency, smashing on breaking. Det er bedre end ingenting. Og så kan vi smide det der væk. Okay. Så nu kan vi få diamanter fra de diamantarmer, vi modtager. Hvad? Nej, nej, nej. Den forsøgte at knuse diamanterne væk. Jeg kan vide, hvad den er. Diamond dust. Det er rigtigt. Okay, vi skal tage det ud, så altså, den skal ikke... Den skal ikke tage diamanterne herned, når den ikke kan lave andet. Okay, lad os... Nej. Nej, nej, nej. Den forsøger at knuse min... No, no. Det her, det skal vi bruge senere til at lave andre ting. Når vi skal i gang med de her ting fra mekanismen, hvor vi kan lave alle mulige andre ting. Derfor har vi brug for det her støv, så det er ikke helt spildt. Men nu nåede jeg det ikke. Nej, nej, nej. Sådan. Men det der kan den åbenbart ikke knuse, og jeg tror ikke, jeg kan smelte det her bronzearmer. Jo, det kan jeg åbenbart godt. Fedt, så smed vi det der ind i, og så fik vi en masse diamanter. Det var fedt. Og vi har fået lidt bedre armer. Vi skal have nogle bukser. Og så kan vi få de her hoppesko her. Det er rigtig fedt. Okay, og den her, den står bare og kører videre. Excellent. Så har jeg fået ryddet lidt mere op. Sidste gang viste jeg det her med, at man kan trykke på K. Hvis du har de der... De her, hvad hedder det, pieces herinde, du får, når du siger, og så vil den samle det i 2x2 felt. Og så kan du bare smide dem herind, sådan der. Jeg har gjort den her meget højere. Man kan ikke se det lige nu. Men den er meget højere. Der er plads over. Der er halvanden stak derinde, eller sådan noget. Jeg bare stablet og stablet og stablet opad og opad og opad, hvis I kan se derop. Så, der er lige noget, vi skal gøre. Jeg tænker, vi skal smutte i nether lige om lidt. Jeg vil lige tage den her mesh her, fordi jeg mener, at jeg har en opgave på den her. En detect, og så loot, og så claim back. Og så skal vi lave nogle spikes og noget halløj, så vi skal have nogle, noget obsidian. Det har vi herinde. Vi skal have en flint and steel. Det kan jeg ikke huske, hvad jeg har gjort af. Jeg har noget værre rod her. Der var en her. Det kan være, vi kan slå dem sammen. Jeg tror, den skal være ny. Lad os prøve at se. Back. Den der. Detect. Kan jeg få en af dem? Claim. Det kunne jeg åbenbart. Så skal vi have endstone og... Ja, okay. Men nu fik vi det der wither skulls. Dem fik vi der nogen af. Hvad gør jeg af dem? Dem lader jeg herhen. Der. Så kan vi lige tage dem i inventoryet. Og sige wither skull. Detect. Loot chest. Claim. Tilbage. Så skal vi opdatere cobblestone til diamant. Det kan vi godt gøre, den her, den står bare. Så vi tager den der. Okay, vi fik den, så skal vi have nogle diamanter. Og så kan vi lige opgradere den her til diamantniveau. Der er der en quest til. Sådan. Og så skal vi, kigge i bogen. Og gå tilbage. Og den der. Detect. Loot chest. Claim. Tilbage. Og så skal vi have en autosave. Var det ikke den, jeg har lavet hernede? Autosave, det er den her. Lad os sætte den sammen med det grus, der var derinde. Det kan vi putte ind i den der igen. Det skal vi ikke bruge lige nu. Væk med dig. Og så lad os kigge til den forkerte. Autosave detect. Loot. Claim. Tilbage. Og så kan vi sætte den der op igen. Tag stille tingene tilbage. Boop. Vi skal også snart til at compresse noget cobblestone, fordi på et tidspunkt skal vi nok i... Deep Dark eller sådan et eller andet. Selvom det godt nok blev en af de mest kedelige... det godt nok blev en af de mest kedelige modpacks, efter de har lavet om at fjerne mange af de ting, der er inde i The Deep Dark. Lad os prøve at se... Hvorfor se... Den har ikke noget strøm. Hvorfor har den ikke det? Fordi jeg samlede den der op. Okay. Lad os gå.
Okay, så kører den igen, og så kan vi lukke det. Lad os prøve at se, om vi har fundet noget godt her. Lige lægge det her væk. Hvem skal vi ikke bruge lige nu? Skal ikke bruge dem der? Eller det her? Jeg kan ikke lige rydde op i mit inventory på videoer og streams og sådan noget, men nogle gange så er det lige nødvendigt. Hold da op en masse storage disks her. Det var da helt vildt. No. Compact Chance Cube. Er du gal? 7 af dem. Jeg har faktisk fået så mange hjertecontainer nu, at jeg har fuldt ud på orange her. Jeg kan ikke spise det der. Prøv lige at se der. Chance Cube. Åh, de er farlige dem der. Okay, lad os se, hvad de to sidste er. Flask of Adrenaline giver hest 2. Det kunne måske være meget cool. Og den sidste er flere af de der rør der. Okay. Så hvis vi lige tager en af dem her, og så tager vi lige noget jern, ligesom vi gjorde sidste gang, så vil jeg lige gøre, fordi den kiste, jeg har de her ting i, den vil være fyldt. Så vi gør lige sådan der, og så er der mere plads herinde til alle de her ting her. Så det putter vi derind for nu. Det skal vi ikke bruge. Noget af det var godt, noget af det var skrammel. Men sådan er det jo med de her ting. Så tænker jeg, at jeg vil hoppe i Nether. Og så vil jeg tage det her Cursed Lasso med, fordi hvis vi kunne fange gas, så ville det være fedt. Nu har vi jo de her hoppestøvler her. Men hvis vi nu kunne lave en slime sling, og det er faktisk derfor, jeg har samlet noget af det her. Vi har faktisk 16 af de orange. Kan vi vide, om jeg kan lave en slime sling ud af dem? Så hvis jeg slinger den der, så skal vi have en blok, 3 bolde og 2 string. Så vi har 2 string herinde. Og så skal vi lave en blok. Og 2 bolde, og hvorfor vil den ikke? Nå, men så må jeg også selv gøre det, hvis den ikke vil. Bup, bup, bup. Bup, bup. Hvorfor vil den ikke? Congealed green slime, congealed blue slime, congealed. Det her, det er bare slime. Hvordan laver jeg det? Congealed. Det er bare det her. Congealed blood. Eller hvad mere? Congealed blood. Jeg har taget nogle forskellige. Jeg har også fået de her. Og for øvrigt, hvis vi skal lave nogle tools for tænker, så må I godt lige skrive, hvad I synes, jeg skal lave. Jeg har de fleste ting efterhånden. Jeg har de her, som skulle være rigtig gode. Vi kan få manualen, vi kan få kobold, vi kan få alle de der ting. Så det kan vi gøre på et tidspunkt. Men jeg kan ikke huske, se, hvad har det der? Det var Man of Steel. Jeg synes, der var sådan noget congealed et eller andet herinde. Hvor var det henne? Det var snow, det var redstone ting. Var der ikke noget congealed slag der? Jeg ved ikke, hvad det meste af det derinde der. Godt, lad os se, om vi kan lave det nu. Kan vi få lov til at lave den her nu? Ja, så har vi slime sling. Godt. Så kan vi putte det her derinde i, sammen med dem der. Sådan, og vi skal nok heller ikke have 2 af dem der. Så lad os putte en af dem væk. Og så lad os prøve at hoppe i Nether. Og se, om vi kan finde et eller andet. Jeg har fået den her op på efficiency 4 med mending. Jeg mangler stadigvæk fortune, så vi kan få noget mere glowstone og redstone, og eller ikke redstone herinde, men I ved. Hike chickens. Okay, der er godt nok meget mørkt herinde. Options. Jeg er helt på bright. Hov, der er der et fortress lige her. Det har jeg engang set. Okay. Hvad er det her? Soulstone. Okay. Okay, hvis jeg nu hopper. Okay, så kan vi bare skyde os op her. Piu. Sådan, så kan vi få fat i tingene. Vi skal nok også lave en anden form for magnet. Se, derover er der noget af det, vi skal bruge. Det derover. Kan jeg komme derover? Tak. Sådan. Og jeg tror ikke, jeg kan mine det med den her hakke. Nej, I kan se heroppe i toppen, der står Harvestable. Der er et lille kryds. Det er Tinker's Construct. Der skal vi have Tinker's Construct Tool til at høste det. Og det samme med Ardite. Jeg skal lige huske at sætte... Jeg plejer at sætte fakler på dem, så jeg kan finde dem igen. Hvad er det her? Ghostwood? Jeg ved ikke, hvad Ghostwood kan bruges til. Der er noget... godt. Okay. Der er noget herover. Det her, det skal vi bruge det... What the... Okay. Ja, se, der kan vi få de her. Det er sept til Mystical Agriculture. Ja, okay. Og vi kan få noget af det her. Nether Quartz. Men nu en fortune har jeg faktisk dårlig samvittighed om min Nether Quartz. Jeg ved ikke, om I har det på samme måde.
Det her skal vi også have en hel masse af, så det kan vi tage lidt af. Så vi kan komme i gang med at lave solarium og sådan noget. Men jeg tror lige, jeg vil futte lidt rundt herinde. De her sand chickens. Jeg ved ikke, om jeg skal tage nogle af de her chickens med hjem. Det kan være, jeg kan breed dem til et eller andet spændende. Jeg vil godt have noget glowstone også og sådan noget. Men hvis vi nu kunne finde en spawner, så kunne det være rigtig cool. Fordi vi skal bruge blaze rods. Så hvis vi kan finde blaze spawner, jeg skal finde en måde at samle den op på. Men her er i hvert fald fortress. Okay, jeg smutter hjem. Kan jeg egentlig ikke bare home? Det tror jeg nok, jeg kan. Fordi jeg har sat den derhjemme. Kom nu. Tak. Og det regner udenfor åbenbart. Okay. Så skal jeg have en eller anden form for... Der var den der... transporter. Dem her. Og der kan jeg huske, at obsidian chest transporter... Jeg ved ikke, om det skal være diamond eller obsidian chest transporter. For at flytte en... sådan en kiste. Eller ikke en kiste, hvad hedder det? En spawner. Så lad os prøve at gøre sådan her. Tage nogle pinde. Og så se, hvad der sker, hvis vi gør sådan her. Hvor gør jeg pindene? Så jeg tog ikke lige nogle pinde. Der, okay. Så kan vi prøve at tage en af dem der, og så se, hvad for en af dem, vi kan bruge til at samle en spawner op. Sådan. Så skal vi putte dem der tilbage, og så kan jeg komme af med noget af alt det her, og løbe tilbage til det fortress, og se, om jeg kan finde noget spændende. Så er vi tilbage i Nether her. Jeg kom i tanke om, jeg har fået en masse af de her spawner seekers fra Cyclic Recipe. Det er, okay. Spawner, seek, den her, hvordan laver man den? Og den er ikke så svær at lave, okay. Lad os se, hvis jeg højreklikker med den. No spawners in range 64. Okay. Lad os prøve at løbe herover. No spawners in range 64. Så det ser ikke ud, som om der er nogle spawners, eller hvad? No spawners in range. Weird. Okay. Jamen, jeg løber bare rundt og kigger. Jeg tror, vi bruger den en gang imellem. Hvis jeg finder noget, så skal jeg nok vise jer det. Er der ikke? No spawners in range. Meget underligt. Jeg glemte at se, om der var et hul. Se, den der, den flyver den der retning. Udefra, det betyder, at der er en spawner derovre, så... Nej, lad være. Jeg vil ikke have det. De har sjove hatte på og sjove øjne. Jeg skal også have lavet et ordentligt svær. Vi skal i gang med nogle af de der... hvad hedder de? De der ting, man skal lave fra Tinker's Tools og sådan noget. Okay, den siger det stadigvæk er den her vej. Er der... Der er en af de der... Nu skal vi lige på, at vi ikke rammer de der zombie pigmen. Hvor er den henne, siger den? Den der retning. Nå, den er deroppe. Okay, nu kan jeg godt se den. Godt. Lad os lige komme lidt væk. Og så skal jeg have den her, og så skal jeg have de her to frem. Og så skal jeg finde ud af, hvad for en jeg kan bruge. Lad os prøve at starte med obsidian. Og så se, om den kan. Fordi det, hvis den kan det, så er det den billigste at bruge. Det kan den godt. Okay, væk med dem der. Ud herfra. Home. Kom så. La. Okay. Så nu fik vi simpelthen en blaze spawner med hjem. Så kan jeg sætte en eller anden form for blaze fælde op. Og wither skulls. Det kan være, at der er en lasso. Det er der, fordi jeg har set. Men den der, den kan kun samle friendly mobs op. Den kan samle hostile op, den der. Hvad med, hvad hedder de der? Jeg kan ikke huske, hvad de andre de hedder. Mob imprisonment. De der. Aha, okay, plastik. Okay, så skal vi i gang med plastik og sådan noget. Godt. Men det bliver ikke i dag. Jeg vil stoppe for nu. Vi fik sat et par ting op her. Den her, den står og hygger sig, og den laver diamanter. Og vi kan knuse ting. Jeg skal have lavet nogle flere maskiner og sådan noget. Men vi får bare ting. Det her, det står bare tigger. Det kan godt være, at jeg laver et eller andet med, at de der lootbags, de bliver også mindst puttet over i den her pose, eller et eller andet, det ved jeg ikke endnu. Den her, den står stadigvæk og forsøger at åbne den her patient bag her. Det går ikke rigtig så godt for dens hold, den fejler hele tiden. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan gøre det med en bag opener, eller om det skal være, du ved, spilleren, der gør det. Fordi hvis jeg gør det, så kan jeg åbne den, og så kan jeg tage den ud,
og så skal jeg tage den her ind og tage den ud, og så skal vi, og så videre og så videre. Og det gjorde jeg 50 gange, så gad jeg ikke mere at smide den her ind. Og den er stadigvæk ikke åben, så jeg ved ikke, hvad der sker. Men den der, den er da cool. Jeg har 10 af dem, eller sådan noget. Ej, no spawners in range. Fair nok. Godt, men jeg vil stoppe for i dag. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. Pas rigtig godt på dig selv og din guldfisk, og så ses vi næste gang. Hej hej.